Hej, jeg vil lige undervise dig i, hvordan at man laver alle de her lækre snerler. Jeg vil tage dig igennem skridt for skridt, hvordan man gør. Og du har måske allerede farvet noget papir til snerlerne, og hvis ikke du har noget farvepapir, så kan man også sagtens lave dem uden. Så bliver de bare meget sådan enkle i det, mens de her jo er gang i den, ikke? Ja, så jeg vil vise dig, hvordan man går fra det her papir her, til at lave en snerle, som har dækblade og sådan nogle fine spirvipper her, og blade. Og så hvordan vi samler det hele, og så hvordan vi til allersidst samler dem alle sammen, så de langsomt bliver til sådan en lang gren, som er den, du sikkert blev fristet af, da du meldte dig til det her kursus. Den gren, jeg har lavet, som du har set på alle mulige steder, den, og som også ligger herinde, den er der 17 blomster på. Så det er et stort arbejde at lave sådan en gren. Man behøver jo ikke lave 17 blomster, man kan også lave en mindre gren og samle den til en krans, som man så kan putte på sin dør som en slags juledekoration. Man kunne eventuelt lave snerlerne i rødt for eksempel, så, og give selve bladene og stilkene nogle farver, der passer til jul. Grøn for eksempel. Så du kan jo lege med, hvordan du vil have den her snerle ting til at ende med at se ud, ikke? Jeg er jo bare sådan en, der er vild med farver og striber og gang i den. Så jeg har ligesom opfundet de her snerler her. Her for eksempel, der har jeg tegnet med en tusch og lavet en masse små prikker og farvet kanten lidt mere. Så man kan alt muligt med de her snerler. Inde i mappen, der ligger der også, hvordan du laver de her fine striber. Måske jeg lige demonstrerer det også i denne her film. Så du får faktisk nærmest det hele i den her film. Ja. Okay. Godt. Det første, vi skal i gang med, det er at lave selve snerletragten. Yes. Og der har jeg det her farvepapir, og jeg starter med, jeg har sådan en lang en her, og jeg starter med, for at måle snerlens størrelse op i den størrelse, jeg gerne vil have den i, det gør jeg per øjemål. Så jeg gør det ikke med min lineal. Så jeg skal nok give dig målene på snerlerne, ikke? Så det første jeg gør, det er, at jeg udvider heroppe i kanten, så jeg starter på at lave det der trudelut, der er på en snerle. Så jeg udvider først, og så arbejder jeg med formen. Jeg bruger en pind her. Nu laver jeg allerede snerle trompetformen her med min pind. Det gør jeg et stykke derhen af. Sådan her, den her har jeg liggende her, for vi skal bruge tacky glue til det her. Ja, og så måler jeg, så kigger jeg, okay, hvis jeg nu gør sådan her, hvor stor vil jeg så have selve snerlemunden? Og der tror jeg, at den her skal være så stor, så det vil sige, at jeg skal klippe mit papir af her. Ups, så det bruger jeg lige mit. Ja, nej, der var den der. Saksen. Sådan der, så klipper jeg af her. Følger rillerne i papiret ned. Sådan der. Så har jeg starten på min snerle, og den skal jeg så have limet sammen. Sådan her. Det gør jeg ved, at når jeg laver sådan nogle tuber her, det er jo tubeprincippet også, ikke? Så bliver den lige lidt uskarp heroppe. Så holder jeg papiret sådan her. Så limer jeg her, så kan jeg lægge det her over, når jeg har
styr på det. Sådan der. Og det er det, jeg bruger Tacky Glue til. Så laver jeg en så lille en limkant her, som jeg kan. Jo mindre den er, jo mindre kan man se den, når man har samlet snærlen. Så lægger jeg stregen med at lægge på, så den passer heroppe, ikke? Så. Sådan der. Okay, så har jeg starten af min snærle her. Den har fået det her fine farve indeni, ikke? Så er det sådan, at jeg synes, at til den krans, så er det fint med forskellige størrelser snærler. Og denne her, så synes jeg, at den for at det her, sådan, den her bevægelse her, den ender det rigtige sted, så klipper jeg faktisk en lille smule af her. Så på den måde, så vurderer jeg hele tiden, hvad jeg synes er pænt. Ja, sådan der. Godt, så skal vi have sat sådan en, jeg kan lige finde her. For eksempel, der har jeg sådan en orange en indeni. En orange støttedrager. Ups. Og den laver jeg ved at bruge et helt almindeligt stykke ståltråd. Det hele tiden arbejder jeg med ståltråd her, og så får man sådan nogle tynde, fine stikke. Og også den her støvdrager ting inde i midten. Og nu synes jeg, at det vil passe bedre, hvis den var i denne her grundfarve. Jeg synes, at man ikke rigtig kan se den i den anden, så nu får den lige. Og her læg mærke til, at jeg klipper på hvordan skal jeg forklare det? Jeg klipper ikke med langs med rillerne i papiret, jeg klipper på den anden led. På tværs, det var det, jeg ledte efter. Så nu klipper jeg lige noget, fordi jeg skal bruge en hel masse her. Sådan der. Det her stykke ståltråd, det skal gå hele vejen ned igennem og op, ikke? Ja, så det er derfor, det har den længde, som det har her. Så det man kan med papiret, når det er klippet på den her led, så kan man jo udvide det sådan her, ikke? Så kan man trække i det. Gå lige den anden ende af det her ståltråd. Sådan der. Og heroppe lægger jeg en lille bitte smule limpistolslim. Det får det virkelig til at hænge sammen heroppe. Så ruller jeg et lille stykke ned. Og så har jeg fundet ud af, at det er virkelig smart at bruge til de her meget tynde nogle her. Så bruger jeg bare lidt lim. Lidt limstiftlim. Så kommer der ikke en masse klumper, og det bliver heller ikke for vådt og sådan noget. Og så får den bare hele vejen ned. Næsten da. Sådan der. Så. Den skal vi så have inde i her. Og så vurderer jeg bare.
Så vurderer jeg, hvor langt jeg vil have den ud for hver snærle. Hvad jeg synes er pænt. Så det er pænt der. Og så når jeg har fundet den længde, så holder jeg fast her. Så åbner jeg lige lidt op hernede i bunden, fordi her vil jeg have noget limpistolslim ind. Ligge. Så jeg giver den sådan 3 steder her rundt. Sådan der. Så samler jeg den rundt om min stykke. Så den kommer til at være sådan midt i det hele. Sådan der. Yes. Det var det. Okay, så vil jeg lige vise dig, hvordan man laver de her sjove striber inde i snærlerne. Skal vi se, om jeg kan finde en, hvor de er endnu tydeligere. Ja, her er der sådan en med meget kontrast i, ikke? Ja, det er så skægt. Og jeg bruger sådan noget, der hedder alkoholink. Og selvom det er sådan en lille bitte en, så er den altså virkelig drøg i det. Ja, og så har jeg den her snærle, jeg lavede lige før. Den har jeg puttet striber på, men jeg synes, de blev for blege. Så nu giver vi dem lige en tur til. Og det man gør, når man, som jeg lige skal vise her på et stykke papir, det er, at når man putter farven på, så lægger man spidsen her, og så giver man en lille vip. Sådan et lynvip. Og med snallerne, der vil det blive en anden form, fordi at papiret, guider ligesom farven på en anden måde, ikke? Så det der lille lynvip, det er ret vigtigt, for ikke at få for meget på, ikke? Så kan man altid give det en gang til. Sådan der. Hvis man ikke synes, det bliver nok. Sådan. Okay. Så skal den måske have en der også. Så. Og en herover. Så er den vist blevet tæt nok. Må jeg lige se. Skal det jo tørre, ikke? Altså kunsten er jo at få lige meget, lige meget afstand imellem striberne, men jeg synes også, det er meget flot, når det er sådan en lille smule forskelligt. Yes. Godt. Glæder mig til at se dine snærler med de her, hvis du har lyst. Okay, så skal vi have nogle dækblade på. Og de ser jo sådan her ud, når man har klippet den. De har sådan nogle spidser, men det er ikke sådan zigzag spidser, det er sådan en lille smule afrundet heroppe. Det viser dig lige, hvordan man gør. Du klipper et stykke papir, som har rillerne på den her led. Og så folder jeg altid papiret, så jeg klipper 2 rækker af dækblade på en gang. Og så starter jeg her, hvor jeg har bøjet, ved at klippe. Og så klipper jeg cirka 2/3 ned.
Så viser jeg dig lige, hvordan det ser ud. Sådan her, ikke? Så får spidserne sådan en lille smule rundet blød form. Ja. Når jeg så har klippet sådan en, så bruger jeg den til at finde ud, så måler jeg midten. Hey, hvor mange dækblade skal der være, for at det ser pænt ud her på denne her. Og det er lige dertil, sådan 5 stykker. Og så klipper jeg det af. Og det kan være meget smart, når nu man skal lave så mange snærler, lige at lave nogle lange nogle af dem her. Denne her, den laver jeg så til en tube, før jeg sætter den på. Fordi det gør, at der bare er ret meget styr på det, når man sætter den på sin snærle. Og så, hvis I kan se det, så lægger den skråt på her, sådan at den måde, at bladene kommer op på her, så kan man ikke se samlingen. Så det giver mening. Så putter jeg den på. Tada! Og så smider jeg lidt lim hernede i. Afslutningen her. Sådan der. Og så kan man bruge limen til at forme det lidt med hernede. Så har den fået nogle fine dækblade. Og så skal den have noget papir på denne her lille stilk. Der lægger jeg stilkepapiret bagved og holder sådan her. Så var der sådan en lille tut, der stikker ud her, som jeg kan give en lille bitte smule lim. Sådan der. Og så kan man begynde at rulle. Og her kan man så igen bruge noget limstift. Den er jo selvfølgelig alt for kort, denne her, men det gør vi noget ved, når vi samler blade og det hele. Sådan. Jeg bruger limpistol og limstift og sådan lidt alt efter, hvad der lige er nemmest i situationen. Fordelen ved limstiften, det er, at man undgår at få sådan nogle klumper på sine stilke. Så har vi en lille blomst med dækblade på. Så det næste vi skal lave, det er denne her sjove spiral. Ja. Og der bruger jeg et helt almindeligt stykke ståltråd. Og hvis du nybegynder, så kan det altså være lidt svært med det her ståltråd, fordi det er sådan glat i det, og der kan det være smart at bruge noget af det blomstertråd, man kan købe, som er belagt med papir i forvejen. Det gør alting en lille smule mindre glat og nemmere. Nu har jeg bare ret lang tids erfaring med at lave de her blomster her. Så jeg starter med at fæstne papiret herop med min limpistol. Og så starter jeg med at rulle nedad her. Lad os se. Come on. Det er lige den starten der ikke er sådan super nem. Sådan der. Så når jeg synes, jeg har styr på det, så får den lige lidt med limstiften her. Det gør ikke noget, denne her er meget lang, fordi vi har brug for lidt stilk til, når vi skal samle det hele. Så er det bare at rulle nedad, og jeg ruller med denne her og trækker. Så ruller med den ene hånd og trækker med den anden.
Jeg er helt øm i fingrene af Rune fra i går. Sådan der. Jeg har jo selvfølgelig igen sådan et stykke papir, jeg har klippet på tværs af ribberne, fordi at det betyder, at jeg kan hive i det. Ikke? Hvis du kommer til at gøre det på den anden led, så får du nogle kæmpe problemer, som du opdager. Men afvendet lynhurtigt. Sådan der. Og så laver jeg denne her sjove spiral ved at bruge en pind. Og så snor jeg simpelthen bare ståltråden rundt om pinden. Sådan der. Så hiver jeg pinden ud igen. Og så har jeg simpelthen sådan en sjov lille spirvip her. Yes. Så mangler vi et blad. Ja. Og der skal man bruge sådan et stykke her. Og så skal man bruge noget ståltråd, som er beklædt med papir. Så meget, meget tynd ståltråd her, som er beklædt med papir, som skal ligge inde i midten af bladet. Når jeg har sådan et stykke papir her, så skal det skæres over på den her led. Og der kan du tage en blyant og tegne, men du kan også bare gøre sådan her, du holder noget skarpt, som i den her lineal for eksempel, og så laver du en lille fold i papiret, og så har du simpelthen sådan en fold, som du kan klippe efter. Yes. Sådan der. Og jeg klipper først bladets endelige form. Det klipper jeg først, når jeg har lavet den her grundform af bladet, hvor jeg limer det hele sammen inde på midten. Ikke? Så skal du vende papiret, så det ligger sådan her. Ikke? Først lægger det sådan der, så skal du lige vende den om. Så lægger det sådan, så får det bladform. Så går rillerne ind imod midten på denne her skrå måde, og ned imod der, hvor at bladet ender. Så hernede skal stilken komme ud. Ikke? Og de her 2 stykker papir, dem skal vi have lappet sammen, limet sammen med denne her i midten. Det gør man ved at give den noget lim. Fordelen med det her lim, det er, hvis man får for meget på, hvis den er så vild over den her. Nogle gange laver det sådan en tyndt lag heroppe, så der ikke kan komme lim ud. Det var lige det, den har gjort. Sådan. Så laver man sådan en tynd lag her, så man jo lige kan tynde ud sådan der. Og så lægger man en stilk udenpå, så tæt på herude, så tæt på kanten som muligt. Og så lægger man det andet stykke papir ovenpå. Og presser til. Det her lim, det får virkelig tingene til at hænge sammen. Det er nærmest sådan, smelter papiret sammen. Så har jeg simpelthen en virkelig fin lille grundform, som jeg kan klippe. Og jeg klipper sådan frihånd. Så jeg har jo bare lige opfundet sådan et sjovt blad her, som jeg synes er fint til de her snærler her. Så det klipper jeg bare i frihånd, og de bliver jo lidt forskellige hver gang. Både lidt forskellige og lidt forskellige i størrelsen også. Jeg starter med at klippe
det af papiret, jeg ikke kan lide, eller hvad man skal kalde det. Jeg klipper ligesom bladformen til først sådan her. Og så når jeg har klippet den til, så starter jeg med at klippe den lille op heroppe i starten. Sådan der på den ene side. Og jeg rammer der, hvor den anden er ramt. Sådan cirka. Yes. Så vender det om, og så kan man ligesom se, at man skal ramme der. Så klipper jeg lige lidt af det her af til en start, uden at det absolut behøver at være den endelige form, men bare for at ramme rigtigt. Det kan nemlig være lige lidt svært at se og få ramt. Præcis sådan. Bliver det lidt til en lille smule forskellige her. Så synes jeg, at den her den går for langt ud, så derfor så klipper jeg også den til. Og nu kan jeg nemmere se, hvad jeg laver her. Sådan der. Så kommer hun herinde. Sådan der. Så har jeg et lille fint blad her, så man så kan give lidt form. Sådan der. Yes, og så skal det her papir, denne her stilk, den skal altså have lidt papir, for ellers kan man ikke få det hele til at hænge sammen, når vi skal samle det hele. Så på den måde er det et stort arbejde at lave sådan en her. Men en øvelse gør mester. Jeg er blevet hurtigere og hurtigere og hurtigere. Plus at man også glemmer tiden, når man sidder med det. Sådan der. Så får den lige lidt papir. Lidt limstift der. Sådan. Så har vi alle de 3 dele, vi skal bruge til at samle den. Okay, så skal vi til at samle alle delene, og så samle hver af de her samlede delelementer. Det lyder helt som matematik. Når jeg gør sådan noget, så kigger jeg bare på, hvor er det smukt at have den her. Hvor bliver jeg tilfreds af at have den, ikke? Så kan jeg også finde på at kende lidt på det lidt og sådan noget. Det skal være der. Og jeg har besluttet mig for, at de her spirvipper, de skal være lavere end selve snærlen, fordi jeg vil ikke have, at de ligesom stritter for meget ud, når jeg samler hele buketten, eller hvad man så kalder det, hele snærlekransen. Så holder jeg her, og så for at det hele ikke skal skride fra hinanden, så gør jeg altid sådan her, jeg giver den lige en lille limpistols ting, og så venter jeg lige 3 sekunder, før jeg fjerner det overskydende lim, så sidder det fast her. Så smutter det ikke fra hinanden, og så starter jeg med at give det papir her. Jeg gør det kun et lille stykke ned, fordi at det der er, jeg har puttet lidt for, jeg har lavet dem stikkene lidt for korte
her, så jeg skal ligesom forlænge det lidt med noget ståltråd. Det gør jeg ved at lægge et stykke ståltråd ind her. Sådan. Og så får den lige noget papir. Sådan der. Og så kigger jeg på, hvor jeg vil have mit blad. Hvor det ligesom skal være henne. Det tror jeg er fint. Der. Hvad ser vi nu? Så er det fast heroppe. Ja. Sådan der. Så skal jeg lige have lidt mere lim i min limpistol. Den får sådan en lille tut der. Så hopper de ikke ud, de der lim stifter. Det gør de ellers ikke, hvis ikke man lige giver det lidt lim der. Sådan. Godt, så får det bare papir hele vejen ned her. Så. Så har jeg noget at arbejde med her, når jeg skal samle hele kransen. Sådan. Det må jeg nok. Så. Så har jeg lige en fin færdig snærle her. Jo. Så skal vi til at samle hver delelement, og det er jo faktisk noget af det allersjoveste ved det hele. Det er at se den ligesom, se alle snærlerne langsomt ligesom blive til et sammenhængende udtryk. Ja, og der, når jeg laver de her kranse, så kan jeg godt lide, at der er store og små, og det ligesom er sådan lidt trip-trap. Så jeg vurderer ligesom, hvad er det næste, og der tror jeg faktisk, det er den her. Yes. Og den mangler lige et blad. Jeg har heldigvis nogle ekstra blade her. Det var meget stort. Lad os se, hvad jeg har. Ups. Der var et lidt mindre et. Så det skal lige have et blad, og så skal det også have lidt længere ståltråd her igen. Så den er parat til at blive sat sammen med sine venner. Så hvis jeg starter her, sådan der. Får det lidt mere. Det her er den lim, jeg stoler mest på for det hele til at hænge sammen, så det ikke falder fra hinanden. I blæseværet på fordøren, eller hvor man nu skal have det hængende. Sådan der. Ja. Super duper fint.
Sådan. Godt. Den vil jeg så have. Jeg vil have noget lethed i kransen, så derfor så skal den faktisk sidde her. Og så er det spørgsmål om det der, det er nok til at få det til at hænge ordentligt sammen heroppe. Det leger vi der. Så jeg giver det bare en hel masse lim lige her. Sådan der. Og holder det godt ind til hinanden. Sådan. Og giver det en masse papir. Sådan, og for en sikkerheds skyld får det også lidt godt med lim der. Sådan der. Sådan der. Og så er det så fremdeles det man gør. Det ved med at gøre. Igen og igen og igen. Så er spørgsmålet om det er flot med denne her. Eller ja, denne her, den skal sidde her. Se, nu er det jo virkelig godt, jeg har noget langt her, ikke? For det er så ikke noget. Og så er der lige det der med bladene, som man lige må vende lidt om på. Når man... Der skal jo ligesom være sådan en trip-trap blade ud til hver side, ikke? Så tror jeg, det skal være den, der skal være her. Yes. Jeg tror jeg venter lige med denne her. Så får det lige lidt hjælp til at holde sammen hernede. Og nu er det jo sådan, at jeg har en virkelig god limpistol, som ikke bliver alt for varm. Det vil sige, at jeg kan gøre det her med at tage limen af med mine fingre, uden at brænde mig. Og det har jeg sikkert sagt det 1 million gange, men den har jeg købt i Panduro Hobby, og jeg har været heldig at få en god limpistol fra starten af. Jeg tror, den kostede 160 kroner eller sådan noget. Og det kan altså virkelig godt betale sig, ikke at sidde der og brænde sig. Det er nærmest som sådan en afskrækningsmiddel, hvis man har sådan en limpistol, der hele tiden gør ondt, ikke? Det vil i hvert fald få mig til ikke at gide at gå over til papiret. Så køb dig en god limpistol. Den hedder, der står ikke engang, hvad den hedder. Ja. Sådan der. Der skal jeg. Nå, så nu har jeg I forhåbentlig fået fornemmelsen af, hvad det er, man gør her. Og det bliver man simpelthen så bare ved med, ikke? Dernede af skal vi måske have noget, der er lidt blåt i stedet for, så der kommer balance i det. Så denne her.
skal sidde der. Yes. Ja, jeg glæder mig til at se jeres, hvis I har lyst til at dele dem ind i Facebook-gruppen. Det er så sjovt at se, hvad I bruger min undervisning til, og at glæde mig over jeres blomster. Håber I vil dele blomsterglæden, og der er ingen tvang her. Det skal kun være, hvis det forstærker glæden ved det her papirblomsteri. Så nåede vi så langt. Ja. Tak for den gang. God fornøjelse.